Yes, og lavet mig en skål flæskesvær. Klokken er faktisk over et nu. Så jeg er ikke rigtig kommet i gang. Klokken er et. Så, men da så han døde på en eller anden måde, og så han er blevet et eller andet. Jeg ved ikke, hvor ham der Johnny Silver, han kommer. Han er hans et eller andet hologram. Han er ved at omdanne sig til sådan en Johnny Silverhand, John Sølhund. Så man ser det der Phantom Libre, det er sådan en alter ego, hans anden personlighed, et hologram personlighed, han går og snakker til, ligesom et eller andet psykisk syg, der har sådan en fantasivand. Det er det, jeg synes, det var lidt irriterende i den der Phantom Libre, siger han også sådan en, hologram fantasivand, der går over i ævler der med sådan en metalarm. Men det er nok ham, at vi ser nu, vokser frem i hans personlighed. En eller anden irriterende person. Som en syg, der har en fantasivand, går og snakker med. Som ikke andre kan se. Jeg synes, det var lidt irriterende at have sådan en. Men der er også noget fremtidsteknologi. Men altså, som du samler jo selv på Intel computerprocessor. Man kommer altså ikke til at, heller ikke om 100 år. Man kommer ikke om 100 år til at sætte sådan en Intel processor fast oven i ens hjerne. Fordi der er altså ikke noget motherboard oven i ens hjerne og sådan en slot til sådan en computerprocessor og sådan noget. Man kan da ikke putte det her kamera ind i mine øjne, så man kan se igennem kamera og sådan noget. Men der er nogle ting, kan man gøre i dag, tror man kan putte høreapparater ind på, der er sådan nogle nervetråde i ørerne. Eller nogle hænder på, der ved ikke, hvordan ens ører virker. Men de kan putte høreapparater ned i nogle nerver, folk der nærmest er været døde og sådan noget. Tror jeg ikke, man kan få blinde mennesker til at se ved at indoperere kameraer i deres øjne og sådan ting. Men der er mange ting, kan man gøre og sådan noget. Man kan putte nye organer ind i mennesker og sådan noget. Man kan putte kunstige, jeg ved ikke om det er kunstige hjerner, men man kan det, hvor man kan putte plastikhjerner ind i folk, tror jeg nu ikke man kan. Men de har sådan nogle pacemaker, der er sådan nogle små, som giver strøm til folk, der har dårlige hjerte, så hjælper dem, mens hjertet går. Men når de får at begynde at putte chips og elektronik og sensorer ind i mennesker, der er sådan nogle tossede mennesker, sådan nogle cyborg. Det er sådan en sammensmætning mellem mennesker og maskiner. Jeg tror, de kalder dem cyborg inden for sci-fi. Der er sådan nogle tossede mennesker, der går og putter og prøver at putte sensorer på deres krop og sådan noget. Med at putte dioder og sådan nogle ting på en eller anden ledninger ind i deres kranie og sådan noget mærkeligt. Så, men det kan man altså ikke gøre, fordi ens krop udstyrer de der metaller og plastik, de der kemiske stoffer. Kroppen opfatter det som fremmede lemmer og begynder at udstøde dem og få betændelse og sådan ting. Så man kan så ikke putte sådan en computerprocessor oven i hjernen og sådan noget. Og software og sådan noget. Ens hjerne virker heller ikke som software, computerkode og sådan noget. Man kan ikke programmere sin hjerne som et computer. Men ens hjerne fungerer vist med elektriske signaler på en eller anden måde, men ikke på samme måde som transistor. Transistor, det er jo sådan nogle gates, der kan sige 0 og 1. Altså når der er strøm, så er der et tal, og ikke er strøm, så er det 0. Det er sådan nogle gates, hvor strøm er der. Det har jeg prøvet at læse om. Jeg har ikke rigtig forstået nu, hvordan de her processer virker. Computerprocessor. Det er også det, jeg skal til at læse videre om. På et tidspunkt, men ikke i dag. Så, men jeg har lige spolet 10 minutter tilbage, så jeg lige kan forstå, hvad det handler om. Så vil jeg se videre og spise min flæskesmag.